Hvad sker der derude? Det er Pami her igen. Ardit er tilbage. Selvom han lige har udgivet et nyt album, så kommer der selvfølgelig en single igen. Den hedder Spåkone. Og Adam Hillebrandt har leget på knapperne. Et navn, som jeg synes, man ser for sjældent i dansk musik, fordi han er fucking dygtig. Og han laver nogle rigtig fede ting. Det er en af de der gange der, hvor jeg har hørt 0% af singlen på forhånd. Og jeg elsker, når det lykkes mig at undgå alt, hvad der hedder snippets på Instagram, TikTok osv. Så jeg aner ikke, hvad jeg skal forvente. Jeg vil dog sige, at jeg tror, at hvis man udgiver en single så kort tid efter et album, så må det næsten være, fordi man kører ny stil. Fordi mere af det samme vil næsten ikke give nogen mening, vil det? Måske tager jeg helt fejl, men lad os prøve at høre Spåkone og se, hvad Ardit har til os. Han har også altså 618.000 monthly listeners på Spotify, det er også sygt. Som om at du er en spåkone, for du kan altid mærke, når jeg er ude på ballade, når jeg er ude at tømme kontoen. Du ved præcis, hvilken tid, og du slet ikke er i tvivl, og du skaber altid kold luft. Og du kan altid mærke, når jeg er et sted, jeg ikke burde være, jeg har svært ved at forstå. Hvordan du ved de her ting, hvem har givet dig den stink? Du har en shit sand, så det niver mig igen. Ej, hvor jeg synes, at det er en fornøjelse at lytte til det her. Jeg kan også godt mærke, at du ved, den hiphop, som jeg nyder, er oftest den, hvor at der sker et eller andet med dine nakkevivler. Og det her beat her, det er lækkert. Og Ardit, han flyder bare på beatet, altså... Fornøjelse, starten her, må jeg sige. Det bider mig i røven, og det gider jeg jo ikke. Og du kender mig, men det er ikke alle sider, du skal se. Og du ved godt, jeg er lyver, når jeg siger, det ikke bliver sent. Som om du var en sparkorn, som om at du var syns. Så meget kold luft, kan jeg gerne end at frys. Har et job i Jylland, men jeg stopper lige på Fyn. For jeg kender en, der giver mig gode hejs for lavet skys med. Så når jeg rammer København, er jeg helt hammy. Penge på min konto, men jeg føler mig lidt fattig. Hver gang, at du ringer, føler jeg, mit hjert vibrerer. Keder jeg, at vi ikke er blevet det, som vi kunne være. Ej, jeg synes, det er et fedt vers. Jeg synes, det er meget skarpt leveret. Jeg synes, det fungerer 100%. Det er sådan lidt den der kærlighedshistorie der, men det er også lidt ulykkeligt, er det ikke det? Han siger fx noget med, at du ved, at du har en sjette sans, og det niver mig i kinden. Det bider mig i røven, og det gider jeg jo ikke. Og sådan noget med, at du ved godt, jeg lyver, når jeg siger, at det ikke bliver sent. Havde et job i Jylland, men jeg stoppede lige på Fyn. Jeg tror også, hvis man nu finder sammen med altså artister eller nogen fra musikverdenen, så må man også deal med, at der er nogle mærkelige late nights, og der er nogle tidspunkter, hvor der bare ikke lige er tid til at se den der serie på Netflix, og altså hold kæft, jeg tror også, det kan give nogle sindssyge konflikter, mand. Så skulle der sidde en kvinde og se med lige nu, så hold dig fra artister, hvis du ikke på en eller anden måde er indstillet på, at der er mærkelige døgnrytmer og schedules forbundet med det. Dem vil jeg bare lige smide ind der. Nå, igen, fornøjelse at lytte til det her, lad os høre videre. Jeg ved godt, ting kommer let til mig, men hvad skal jeg gøre? Når der er piger, som der ringer, som der skriver, jeg skal komme ind til deres plav. Og det ligner, at hun lige har vundet lotto. Det er derfor, der er mig, vi er i en gråzone. Men du vil altid være min lille spåkone. Det er som om, at du kan læse det i mig. Og pisse fedt omkvæd også. Damn. Det er faktisk lidt længe siden, at jeg har addet en Ardit ting på playlisten, men jeg tror sgu lidt, det er det, vi er ude i her. Det, altså, det er bare en fornøjelse, det her. Det er sådan like a nice listen. Altså, jeg føler, at ens ører bliver forkælet på en eller anden måde, du ved. Okay. Det er som om, at du kan læse det i min kaffekop. Det er glæder punkteret, kan ikke glappes op. Jeg siger det bare, fordi jeg ikke er gammel nok. Jeg blev tabt som barn og blev ikke samlet op. Som sidder jeg og prøver at samle stikkerne til et puslespil, men det lykkes ikke. Og det er sjovt, fordi jeg vil bare have, du lykkelig. Men jeg gør ingenting for, at det skal fucking lykkes, pig. Jeg ved godt, du synes, jeg ved godt, jeg nemlig læs. Men du ved alt andet end, hvornår jeg kommer hjem. Du er min sparkone. Jeg siger, du er min fucking sparkone. Du er min fucking sparkone. Og far som dig, som mig, de har brug for en som dig, du min. Fornøjelse, helt ærligt. Bare en fornøjelse. Men det er som om, du kan læse det i min kaffekop. Dækket er punkteret, kan ikke lappes op. Du siger det bare, fordi jeg ikke er gammel nok. Jeg blev tabt som barn og blev ikke samlet op. En dejlig, nem lille 3-stavelses rims rap skole vers 2 starter med.
Så undergrundsartister, folk på vej op, lad være med kun at rime blok og glok. Prøv at udvide dit ordforråd lidt. Ej, og prøv lige, og jeg elsker det her med, at det, jeg føler lidt, det er sådan en ny ting, det der med, at man virkelig får lov til at nyde, at beatsene rider ud, altså. Og altså, Adam Hillebrandt, din fucking nørd, det lyder virkelig dejligt, det her. Altså, Spokone er fucking vild, synes jeg. Altså, hold kæft, det lyder godt. Helt ærligt, hold nu kæft, det lyder godt. Jeg er fuldstændig pjattet med den her sang her. I må meget gerne skrive, hvad I synes. Jeg ved jo, at der var rigtig mange af jer, som var sådan helt vildt glade for det seneste Arty Artyt album her. Hvad synes I så om den her lyd her? Og så fik jeg måske egentlig også ret i det der med, at det er måske lidt et... stilskifte, eller i hvert fald sådan sonisk er vi på vej i en anden retning nu her. Så det synes jeg er pisse interessant. Skriv hvad I synes. Tak fordi I så med selvfølgelig. Peace.